Vi anvender mahognitræ til vores lakerede havemøbler. Det gør vi, fordi at olieindholdet i mahognin, som vi bruger, er rigtig, rigtig god til at forhindre rådskader, når først lakken bliver brudt i overfladen af skader og ridser, man kommer til at påføre det i møblets levetid. Mahogni, vi bruger, er en Rickettsia-art, som tilhører bunden af mahognifamilien. Den er ikke særlig pæn, men den er virkelig rig på olie, som gør, at den er rigtig, rigtig stærk i forhold til at holde rigtig mange år. Den har den udfordring, at overfladen bliver lidt fedtet, så vi går faktisk ind og forsegler overfladen, inden vi maler den med den PU-lak, vi ser på produkterne, som er meget glansfyldt og meget, meget stærk. Når man køber produkter, skal man være klar over, at møblernes dele er sammensatte overretninger. Det vil sige, at man kan have en længderetning, der går den her vej, og en længderetning, der går den her vej, som kommer til at arbejde mod hinanden. Og det gør, at det olie, som er i produktet, som er lidt orange flammende, vil trække ud samlingerne, så vi kan se på møblerne, vil det typisk komme i retningerne her, hvor vi har en længderetning, der går den her vej på den lamel her, og herover har vi en længderetning, der går den her vej. Der vil det ligge og arbejde forskelligt, sådan her, kan man sige, der gør, at der kommer nogle små bitte sprækker i alle samlinger, der er, hvor 2 stykker træ, de møder hinanden. Det skal man være klar over. Det kan let vaskes væk med en gang sulfurvand, altså noget opvaskemiddel i noget lunkenvand og en svamp, og det sker typisk inden for de første 2 til 3 måneder. Et godt eksempel på det her udtræk har vi herovre på det bord, der står her, hvor vi igen har et bræt herop med en længderetning, der går den her vej, og på det tilstødende bræt et, der går den her vej. De vil arbejde modsat hinanden og vil lave en lille bitte revne over tid i den samling, der er mellem træstykkerne. Og her kan vi se, at olien er begyndt at trække ud. Det er simpelthen farven inden fra træet og ikke rust, der trænger ud, som er nemt at fjerne med noget opvaskemiddel og noget vand. Ligesom med andre træhavemøbler er det rigtig vigtigt at opbevare de malede produkter korrekt. Fordi overretningen her og de bevægelser, der kommer af de der modsatrettede bevægelser, kan blive forstærket, hvis man for eksempel tager et lakeret havemøbelsæt ind i efteråret på en kold dag ind i en varm kælder, så vil akklimatiseringen begynde at påvirke meget, meget hurtigt, så der kommer for hurtigt sprækker og kan blive for voldsomt. Ikke kun i samlingerne, men også på overfladen af produkterne. Der er det rigtig vigtigt, hvis man opbevarer det indendørs, at man gør det i et uopvarmet rum, og man ikke gør det for sent på sæsonen, så der kommer for stor forskel fra kulde til varme. Vi anbefaler, at man opbevarer det udenfor i en carport, ikke overdækker det med plastik, som ridser overfladen og gør, at det ikke kan ånde for luft. På den måde følger træet klimaet i de omgivelser, de står i naturligt, og vil blive påvirket langsomt fra kulde til varme.